Inger og Mogens Guzman, Kolding Svømmeklub. Inger og Mogens har været med i Kolding Svømmeklub i over 55 år. Mogens har været med i klubben siden slutningen af 1950'erne, og Inger siden starten af 1960'erne. Siden de kom ind i klubben, har Inger og Mogens været aktive i klubarbejdet. De har været med i udvalg, været trænere for konkurrencehold på alle planer, undervist på begynderhold, og i dag er de instruktører i klubbens svømmeskole på familieholdet. Man skal lede længe i Danmark efter mage til engagement og entusiasme, hvor Inger og Mogens nyder at nøse, om især de yngste, af de godt 1.000 svømmere i klubben. Inger og Mogens er uundværlige for svømmeklubben og fortjener stor ros for deres kæmpe indsats. Henrik Fyn, Kolding Kickboxing. Henrik er en ildsjæl af format, der brænder for den klub, som han var med til at starte tilbage i 1994, nemlig Kolding Kickboxing. Henrik underviser både børn, nybegyndere og fungerer som klubbens kamptræner. En kamptræner, som gladeligt tager med klubbens kæmpere til stævner, hvor han støtter og coacher dem, hvad enten det er i indland eller udland. Hans påvirkning og engagement har haft essentiel betydning for klubbens resultater på konkurrenceplan. Det er med hans støtte og engagement, at klubben 2 år i træk er blevet Danmarks mest vindende klub. Henrik er helt igennem en imødekommende og positiv person, som klubben er meget stolt over. Henrik er for klubben ikke blot formand, træner og kæmper, men også en ven, man altid kan regne med. Poul D. Christensen, Kai Bjørkvist, Knud Erik Warming er ildsjæle bag billiardklubben Frems pensionistafdeling. De møder trofast op hver mandag og torsdag fra kl. 10 til 17 året rundt. Her gør de klar til og sørger for, at ca. 40-50 pensionister kan komme for at hygge sig rundt om i klubbens billiardbord. Lidt motion rundt om bordet bliver det også til for pensionisterne, hvoraf de ældste er i slutningen af 80'erne, og hjernen holdes i gang med vinkler og til at huske at regne pointene sammen. Poul D. Christensen, Kai Bjørkvist og Knud Erik Warming gør en kæmpe indsats hver gang pensionistafdelingen mødes. Det er dem, der holder det hele kørende, hvilket helt igennem er et kæmpe stort og flot stykke frivilligt arbejde, der fortjener stor ros og anerkendelse.